hedder Sara. Jeg læser statskundskab, og så sidder jeg som studenterrepræsentant i universitetets bestyrelse. Jeg hedder Liffe. Jeg læser Human Security, og jeg sidder i universitetsbestyrelsen som en af de studenterrepræsentanterne sammen med Sara. Hvorfor valgte du egentlig at stille op til bestyrelsen? Jamen, jeg synes, mit arbejde tidligere i studienævn og akademisk råd havde været rigtig spændende, og så blev jeg spurgt, om jeg havde lyst til at stille op. Sagde jeg ja, fordi jeg synes, det er vigtigt, der sidder nogle studerende, og jeg synes, jeg havde noget erfaring, jeg kunne tage med videre. Jeg har siddet i studienævn på mit eget fag i nogle år, og jeg tror, jeg oplevede, at der var mange beslutninger, som ligesom kom højere oppefra og havde lyst til at være en del af de øverste beslutninger og forsøge at gøre de studerendes indflydelse gældende på øverste niveau. Det mest interessante ved bestyrelsesarbejdet er, at man er med til at påvirke de øverste retningslinjer for universitetet, altså vores budgetter og strategiske linjer, og at man som studerende kan være med til at minde bestyrelsen om, hvordan hverdagen er på universitetet for studerende og ansatte. Jeg har en oplevelse af, at der bliver lyttet til de studerende i bestyrelsen, fordi vi altid kommer enormt velforberedte. Vi har talt med vores bagland, vi har læst bilagene meget grundigt, og hvis der er noget, vi er i tvivl om, så har vi snakket med økonomidirektøren, eller med rektor, eller med den relevante dekan, inden vi kommer. Så vi sidder med en viden, som der faktisk ikke er nogen andre i bestyrelsen, der har, og den bliver der lyttet til.